En cola. Så mit kamera er lidt tør på strøm, men det plejer at lukke. Det lukker ned selv. Så altså, det er rigtig godt jo, at have fire motorer på sådan en. Men nu den der Airbus 380 er jo specielt på den måde, at den ikke passer med de der standard gates. Der skal laves nogle specielle gates i de der mega lufthavne, Amsterdam og London. Og de har ombygget deres terminaler flere milliarder kroner. Så ja, du skal have nogle specielt bygget terminaler, fordi det er simpelthen så stort i fly. Så der må du simpelthen droppe det. Og så er der også fire motorer på. Så er der ikke nogen, der gider at bestille. Det er simpelthen besværligt at have det. Så er der ikke nogen, de venter på den der Boeing 777X, der kommer. De der Airbus 350. Så der er sådan set kun, der er de der Airbus 350 og Boeing 777X. Og så de der Dreamliner, det er dem, der sådan flyver langt i dag. Så, men de der, dem som man kalder narrowbody, de der Airbus 320 og 21, de flyver ekstremt langt i dag. Så man kan flyve på nogle ruter, man kan flyve København til New York, København til Chicago og sådan nogle mærkelige ruter. Man brugte sådan nogle store widebody.